Schweiz har altid været omgivet af store nationer og har ikke haft egne ressourcer i virkeligheden. Og derfor har det været naturligt for Schweiz altid at lægge afgørende vægt på viden. Først og fremmest har de jo haft meget høje investeringer i forskning igennem en meget lang årrække. Både det offentlige og det private, de har ligget omkring 3% af BNP. Det er jo først et niveau, Danmark selv er kommet op på i de senere år. Så er det et land, der er meget, meget internationalt orienteret. Det kan man se på, hvordan de publicerer, men man kan også se på de forskere, der er ansat i Schweiz. Halvdelen af de schweiziske universiteter har mere end 50% udenlandske professorer. Og det betyder noget, at man er så internationalt orienteret. Inden for forskning har jeg sagt, show me the money. Altså det betyder selvfølgelig noget, at man har ressourcerne til at opbygge forskningsinfrastruktur og have moderne laboratorier, universiteter osv., både på det offentlige og på den private side. Så har de et universitetssystem, som er tredelt. De har to eliteuniversiteter, som virkelig er blandt de globalt førende. ETHZ i Zürich og EPFL i Lausanne. Så har de en række almindelige universiteter, som også faktisk er ret gode. Og endelig har de for det tredje nogle mere regionalt fokuserede, noget der ligner vores professionshøjskoler. Så de har sådan set et uddannelses- og forskningssystem, der er målrettet mod forskellige dele af samfundet og udbyder forskellige typer uddannelse og forskning. Jeg tror ikke på, at det er sundt at skabe masse universiteter, som vi har gjort det, sundt for en international konkurrenceevne på højt niveau. Og det fører vi jo også videre i dansk sammenhæng i øjeblikket. Man ser, hvordan universiteterne pludselig begynder at tale om eliteuddannelser, og så videre og så videre. Man skal i stedet erkende, at Schweiz' satsning på kun 20% af ungdommen ind i universiteterne, burde man nok overveje i Danmark.